I dag skal vi spille noget AZ-game. Her har vi, hvordan vi styrer. Det er sådan en tankrig-spil, hvor vi skal prøve at skyde hinanden. Så kan vi se, at jeg er rød, og Christoffer han er grøn. Der er kun en hel masse power-ups hernede. Man skyder bedre. Lige nu har jeg for eksempel laser. Han havde lige... Og vi døde begge to. Vi døde begge to, det tæller på 0-0. Så går vi i gang igen. Okay, vi skød igen hinanden. Vi skød begge to igen, så det er 0-0. I kender jo reglerne for nu. Så... Jeg løber op. Han har laser. Han har i luften, så han... Vi begge to. Skød vi begge to. Igen. Men den her gang, det døde begge to. Jo, vi gør. Du kan ikke dræbe mig. Åh, jeg var ledet. Hold over mig selv. Okay, igen døde vi så begge to. Det var på grund af lag, ellers er jeg da i hvert fald overlevet det der 100. Lag spike. Ej, lag spike alligevel, jeg kunne ikke lige klubben. Jeg græder. Så lægger jeg over. Hold det op. Nej, det var kun mig der læggede der. Det kan godt være, at vi blev sammen med mutter. Igen, jeg kan ikke rigtig lige bevæge mig, så jeg græder. Han har lige sendt en maskin afsted. Carsten, du kunne ikke komme til. Dø, Christoffer Ravn! Ja tak, nej tak. Ja tak. Ja okay, han fører med en. Men vi døde begge to, så der var ingen der fik point. Og højt, så tror jeg lige, han var lige for siden. Så dræber jeg ham. Ja tak. Ikke begge to igen. Fuck du dårlig. Vi har lige missil, vi kører den afsted, så dræber jeg lige mig selv her lige lidt. Det er fint. Døde jeg ikke så? Vi spiller til 999. Det er meget lang vid. Det er sådan lidt irriterende, at man ikke rigtig lige kan... Kan du også skyde min? Igen? Du skød min. Fuck, du snyder. Ægger. Der er selvfølgelig også et nyt spil af det her, men det gider jeg ikke spille, fordi det er meget bedre end det her, så... Det er også fint. Så har jeg sendt missil efter Christoffer. Jeg vil rigtig gerne lige ødelægge ham, i stedet for han lige skoen nu. Ja, tak. Jo. Yes. Og jeg har hørt, at det er første 3, der vinder. Fuck, det er godt juket af mig. Tak. Okay. Jamen. Skal vi først til 5 nu? Okay, kom an, bro. Okay, fuck dig, bro. 3-3 siger vi så. Så kan lige klippe en runde ud. Den kunne måske godt klippe ud den der. Nej, okay. Vi kan jo klippe runde ud. Lidt heldigt bliver vi blevet nu. Vi får en gang det. Nej, okay. Ja tak. Så er det næste point vinder. Hold op. Det næste point vinder. Ah, det mener jeg ikke. Jeg vandt. Det var faktisk bedst. Tak. Tak for at I kom med. Ja, tak for i dag. Det står, man var lidt heldig i dag, så...
Ja, vi står lige, der står 5-5. Spiller vi til 90 gange. Nej, nu spiller vi bare til 6. Nu skal du lige slappe af med den der en gang til. Nu op. Fuck, det er godt 20 alligevel. Hvorfor kom Rose den spiller, har jeg hørt. Ja, det skal gå stærkt det her. Så er jeg lige på vej til at drikke mig selv her. Og Jeg giver op. her får I